bare måneders planlægning. Og det er altid det der øjeblik, man har, ikke? Man har altid det der øjeblik. Det er som om, man kigger igennem sådan en, de der pirater har et teleskop, ikke? Og man kigger igennem, og man har kigget fucking længe. Og det er ligesom om, at efterhånden som processen, den ligesom honer mere og mere ind, som om, at det teleskop, det zoomer mere og mere ind. Og til sidst, så skal man være fucking, man skal være fucking påpasselig. At der ikke pludselig kommer et skib ind fra højre og bare crasher ind i fucking siden og border der og pirater over det hele, fordi det kan der bare, altså, kan man så let få. Freeze! Kom nu for fanden, ikke? Det her projekt, det har, altså, det har potentialet til at blive så fucking godt. Freeze, er der noget cayennepeber? Noget chili? Freeze, skal du ikke op, eller hvad? Du er alligevel stået op. Du er alligevel vågen, ikke? Du skal stå op og få noget kaffe sammen med mig. Hvad er det, du laver? Hvad? Filmer du? Hvad? Det er bare en video, der går. Det er bare til mig, til min egen... Ligesom det allerførste. Bare griber ham lige i situationen og sådan, hvad fanden tænker du, og hvor er du henne, og hvad har I lavet indtil videre, og har I fået udstyr endnu og sådan noget. Han er sgu nok lidt rundt på gulvet, ikke? Og det er den effekt, jeg gerne vil have, ikke? Så er det der, det sker. Ikke kom på 13.30. Sker der ikke en skid? Fordi verden er så langsom, så det prøver jeg da ikke klart. Okay. Wait a minute. Det er Frederik, han kører lige rundt til højre her. Du kan bare holde ind. Bare holde ind. Bare stop. Stop! Stop, bilen. Ja. Tak. Er du klar? Du siger bare det, vi har snakket om. Okay. Kig ind i kameraet. Er du klar? Ja. Super. Og action. Ej, Jan. Ja? Jeg tror ikke, jeg kan okay. med... Er det der? Er det der? Med okay, kameraet, jeg kunne. Tror jeg okay? Jeg skal være med i broderskab. Det er hvad det hedder, ikke? Eller? Du skal være med. Nå, ja. Kom. Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvordan det ligesom lige foregår. Jeg har så kun set sådan en kaserne en enkelt gang, og det var da jeg skulle op og trække et nummer. Hvis man træk under 5.000, så skal du i militæret. Og da jeg så, at jeg havde trukket nummer 2, så... Kig på mig. Stille og roligt.
så er vi her igen, ikke? Bare forestil dig, det er din mor. Det er din mor, du snakker til. Okay, din mor, hun er det kamera derovre. Og så siger du bare de ting, vi snakker om. Dyb vejrtrækning, helt ind i maven. Er du klar? Okay. Og kig ind i kameraet. Og action. Kameraet, ja. Snart, baby! Lyt efter! Vi har en dagsorden i dag, der er strammere end min kones græske baghave. Frokost! I kan lige så godt vende jer til det. Her, der spiser vi gulas! Teambuilding! Vi skal have klasket nogle klunker sammen. Og de af jer, som ikke har nogen, find dem! Klassisk Cooper-test. Surt opstød. Men hellere brække sig end trække sig. Er det forstået? Jeg er lidt i tvivl, så... Ja, hvor skal du? Værelse 24. Ja, jamen det er ret over her, da. Nå, det er lige der, eller? Ja. Hej. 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 Er det... Hvad så, bror mand? Velkommen til. Velkommen i klubben, ikke? Martin, 22 år, personlig træner. Broderskabet. Det er egentlig for mig min eneste og største motivation. Holderen og fællesskabet. Gutterne for fanden, mand. Op med den, mand. Ja, ja, ja. Kom så med den, mand. Ja, det var sættes frem. Kom så med den. Ja, det var helt sikkert, mand. På den sygeste rejse nogensinde. Jeg skal bare vise dem, hvad jeg kan. Jeg har det sindssygt. Prøv at høre, man. Jeg skal med de sygeste, de svedeste biler i min tag. Du elsker os, bror. Jeg skal bare ind og vise mig selv. Jeg skal bare vise dem, jeg vil være der, ikke? Jeg skal i militær. Til at tygge i. Ja. Så er jeg her. Ja, jeg skal ned og teste kantinen. Kom med på tur. Kom nu med. Hey Johnny, godt at se dig, vi snakkes. Hej så, Troels Hammerby. Født og opvokset i en forstad til København. Personlige udfordringer er i mine øjne enormt stimulerende. Og det er faktisk kolossalt, derfor jeg har valgt at tage den her tur. Lad mig sige det på en anden måde. Min smag, den er simpel. Kun det bedste, det er godt nok. Hej Frederik. Hej Marie. Martin forresten. Åh, ja.
Frederik. Frederik? Ja, det var faktisk... Troels Hammerby. Hej, Frederik Lichhausen. Hej. Lichhausen. Ja. Lichhausen. Det er mit navn. Det er der sgu da damer i, hva'? Eller er du bøs? Ved du hvad, jeg tror, er der nogen, der ved, hvor toilettet er? Selvfølgelig. Ja. Lige der. Okay. Lige der. Ja. Mange tak. God tur, Lichhausen. Tag interviewet nu, ikke? Kan vi gøre det? For fanden, ja. Lad os gøre det. Vi kører interviewet nu. Vi skal bare kigge ind i linsen, og så sammen om. Vil du lave interview nu? Nej, helt tyst. Okay, bare lige for at forklare. Så kan du... Kan du få det kæmere væk? Jeg mener helt tyst. Altså, okay. Kan du ikke sige til mig? Bare lige for at forklare, så kom jeg for at hilse på, altså lige at snakke med Frederik. Ja. Så det er Frederik. Frederik. Det er bare, så kan du se, altså ikke. Frederik, kom lige ud. Det er fordi, I skal... du skal bare hilse på Jamal, ikke? Jamal, Frederik. Frederik, Jamal. Okay. Ja. Nå. Frederik, Jamal. Hej. Kan du vaske hænderne først? Det var da utroligt, ja. Jamen, det var da fucking utroligt, mand. Ja, det er fedt, man. Kan jeg lige sige noget til dig? Kan du få det kamera væk der? Ja. Skal jeg sige noget? Ja. Kan du ikke stoppe med at filme mit kors? Det finder vi i morgen. Vi blev enige om i går, at det var i morgen, vi skulle lave den interview. Ja. Det kan ikke være rigtigt, du kommer bare sådan ind på den måde der. Det går ikke. Nej. Ja. Frederik? Ja, hej. Vil du med ned til kantinen? Ja. Vil du ændre? Ja, kom. Ja, vi skal sgu da bolle der også. Ja, og Jan. Vi skal ud og lære hinanden at kage. Ja, tak. Vi tager den i morgen, ikke? Ja. Okay. Ja. Det var fucking skandale, det der, man. Det er også noget, jeg har i fris, ikke? Det er, altså, det er, jeg siger til ham, at nu ruller vi, og så, du ved, hvor fuck han er, mand, jeg har brug for ham, jeg har brug for hans, altså, hans energi, og hans stille, sådan, gemyt, og... Ikke just al dente. Vi får det i gang, ikke? Og så... Ved du hvad, jeg skulle lige nødt til at løbe. Nej. Hvad så? Velkommen til! Så kører vi sgu da, mand. Skal vi have lige glas? Det står simpelthen klar. Og det er den gode. Skal vi køre? Når man er en del af eliten, så handler det jo ikke om at skal ud og bevise sig selv, men mere om at udfordre sig selv. Hvis jeg bliver udfordret på mentaliteten, så vælger jeg simpelthen bare at tage fat i det måske mest moderne ord. Jeg er adapter. Der har jeg jo ballasten til at kunne gøre det. Man blender bare ind. Jeg tror, at de kommer til at blive utrolig overrasket over, hvor svært det egentlig er at nedbryde min mentalitet i forhold til de andres. Jeg har jo været syvende på de 7 verdenshave. Har derfor også set det meste og oplevet det meste. Og der er jo mange ting der, jeg har taget til mig.
over det hele. Så må vi jo bare se, hvor længe jeg egentlig skal være der. Sorry. Kom der. Det er vist min advokat, David. Tag til mig. Okay. Så det kan muligvis godt lade sig gøre. Står dit navn på sengen, som du stod og kan... Altså... Hva? Nej, nej. Nej. Altså... Nej. Har du hørt, hvad Frederik han tror, han kan? Han tror, han bare kan tage underkøjen. Kæft mig. Altså, det er ikke... Skal vi have rystet kugler? Ja, det der, Frederik. Nå, fedt nok. Fedt. Det er sådan... Det er lidt... Lidt uhyggeligt, men... Ryk ud! Bro, stille og roligt. Vi starter bare forfra, hvis det er, ikke? Okay, kom. Hold lige ned. Sådan der. Jeg ved ikke, hvordan det er lige skal hjælpe mig. Find der ud. Det er ham, han. Lige der, lige der. Hvad er det, du kalder for? Jeg kalder dig lige præcis. Fæstepær. Fæstepær. Den lille rødoverdreng, der siger, han er fra Hellerup. Du har slet ikke berettigelse til at gå her og snakke om dansk geografi. Næ. Bang, bang! Hvad? Fanden foregår der her? Det, han er illegal. Han har ikke noget pas, tror jeg. Tror du ikke det? Du holder dig bare for ham der. Du fucker med de forkerte. Au! Kan du sgu ikke det der, mand? Den her lille hånd. Nogensinde skal kunne tage sig en spiller igen. Eller en selfie. Så er det vigtigt, at Peter Pedal her lærer at holde sin gæft. For går der kraft i en af cellerne, så dør hele organismen. Er det muligt, at det lyder sort for jer? Som kraniet på fucking Obama. Der er bare den forskel, at her er det mig, der er manden med den gule hat. Og ja, der er min avokat. Første stræk. Tak. Kim Steffensen. Som I kan se, så er det benhårdt arbejde at være babysitter for sådan en flok snotvalpe. Men klar til krig. Det skal de sgu blive. For der er brug for rekrutter. Masser af rekrutter. Og de veluddannede soldater, dem sender man så til Afghanistan. Gugger man ej! Kan der stave til Langbordistan og fucking Lolland? Kunne man så bare få lov til at udvide deres horisont? Men nej, nej, jeg kan få lov til at udvide deres røvhuller, så staten kan stikke en fucking rifle derop. At de så skyder sig selv i deres endetarm og lukker en masse lort ud, det er ligesom ikke mit problem! Troels? Hvad så? Fik du ordnet det der i onsdags der? Jeg vil bare lige sige, at... Nej, jeg snakker Bud Light. Kan du ordne det? Okay. Vi skal nok klare de der 5 kilometer. Hold nu din kæft, Frederik! Bro! Sig nu, hvor du går. Er du okay? Fuck dig af,
med dig, Martin. Hey, hey, bro, bro, bro. Fuck af med dig. Fuck af med dig, Martin. Du er okay, du er okay. Du nu videre. Du siger bare til. Hvad sker der, bro? Troels? Friis, hvad fanden sker der med Troels? Troels? Kom, jeg kan lige her. Mens jeg lige har dig, så er jeg sgu lige nødt til at sige en lille ting her, ikke? Hold nu kæft, hvor er det rart at snakke med et menneske igen. Ja, vi ses. Ja, det er godt. Hej. Hej. Troels? Ej, Frederik. Du kan bare gå foran. Ja, det gør jeg da gerne. Jeg var lige i maskinen og lige spist min tur, så du skal måske passe lidt på. Ved du hvad, Frederik? Jeg har sgu besluttet mig for at tilbyde dig undercoin, simpelthen. Nå. Ja. Tak, Troels. Ja. Tak, men... Ved du hvad, du tager det bare selv, faktisk. Ja, men ved du hvad, det tager jeg sgu gerne imod. Super fedt, Frederik, ikke? Sådan, mand. Ej, hvad er satan? Ej, nej. Det er jo... To styks! Ej, men hold nu kæft, hvor heldig har man lov at være, mand. Jamen altså. Vi ryger sgu da lige under armen på pappa her, ikke? Og så kan han hygge sig med dem i aften. Frederik. Vi ses, ikke? Hej. Jeg tror, det var den 20 der. Som I kan se, så er kantinen lukket. Efter 17 sure smileys. Det er også godt det samme. Kokken røg sidste år i en vejsidebombe. Skideflink fyr. Så nu står den på gulasch. Stuevarm gulasch. Morgen, middag og aften. Så er det vist også ved at være fyraften, hva' kammerat? Kim, kan vi lige snakke godnat. Om... Vi må lige se med ham, Frederik, der, altså. For jeg skulle lidt håbet på, at han kunne blive sådan en, du ved, altså blive en af dem, der vi ligesom gik til, ikke, som kunne bære historien på en eller anden måde, som kunne være en nøgle. Jeg tror kræftet, man er fornøs, altså, han virker helt fucked. Han er nærmest bange, ikke altså? Oh, prøv lige, hvad fuck sker der? Jeg kunne. Thank you.
I tre, hytten, 10 minutter. Jeg tror ikke, han kan finde på at gøre noget. Pas nu på for fanden. Kim? Jeg tror sgu gerne, at jeg er drenge. Jeg tror, vi kommer. Vi må snakke med ham i morgen tidlig. Vi er nødt til det, igen. Vi er nødt til det. Kim! Fucking Kim, Kim, rolig. Kim. Nej, nej, I filmer bare. When Uncle Sam calls upon you, we go, by God, we go. And we do the best we can! Yeah! Fuck Kim! Sletter det sidste klip. Er det forstået? Selvfølgelig. Det er slettet. Hvis det er alt. Vi sletter det, selvfølgelig gør vi det. Cut, Jakku. Cut for helvede, Jakku! Hvad satan? Hvor fanden har I været henne? Var det ikke meningen, I skulle følge os? Jeg ligger sgu da lige her, mand. Hvad så, drenge? Kan jeg lige mit lille look? Ej, hold nu kæft, hvor er du grim. Har I set det, drenge? Hold kæft, du er grim. Du ligner lidt en gulerød, eller hvad? Ja, ellers sidder vi lige bare 10 gange grimmere. Ja, men det mindste grad er ikke til teambuilding i dag, tror jeg. Okay. Au! Jeg tror, I skal passe lidt på. Stop. Det er ikke sjovt længere. Hey, Jacob. Hey, hvad så, mand? Fuck. Det har været en syg dag. Det var en fucking syg dag. Du ved, der er fucking karakterer, mand, og der er omstændigheder. Det er altså, det tegner virkelig godt herfra. Det er bare, nu er det bare frem efter, ikke? Hvad siger du? Okay. Altså, hvad mener du med manglende finansiering? Det er jo, hvad er det for en kontrakt, Jacob? Herude, der er folk, der smugler stoffer. Der er fucking radioaktivt område. Altså, der sker alt muligt crap. Det er fucking guld, Jakob, okay? Det er fucking guld, jeg har herude, ikke? Har du noget som helst begreb om, hvad fanden det er, jeg laver herude? Det er en fed idé, at sige farvel til Danmarks, måske århundredets bedste danske dokuserie. Jeg ved ikke, hvad fuck du havde tænkt dig, men ved du hvad? Jakob, fuck dig, mand. Jakob, ikke? Fuck dig, mand. Jeg finansierer lortet selv, okay? Jeg finansierer lortet fucking selv, mand. Farvel. Friis. Hvad har du sparet op der? Har du noget i banken eller sådan der? Har du noget? Friis for fanden!